piger og drenge, velkommen til Hak Barskov. Og en oplevelse og bare nød det. God fornøjelse. Husk at slukke jeres mobiler, du får styr stykket. Jeg har lige besøgt Bær Harpus, hvor jeg købte en stor dejlig kage. Min bedstemor kommer nemlig på besøg, og så skal vi jo have lidt godt til kaffen. Synes I ikke også? Nu håber jeg bare ikke, at jeg møder Mikkel Rev på vejen, for han er rigtig dum og venlig. Er der nogen her, der har set ham? Ja, baby. Ja, det kan du tro, det er! Hvad var det lige for resten, du sagde? Goddag, hr. Mikkel, sagde jeg. Hvad har du kun? Det er bare en kage. Giv mig den kage. Næh, det går ikke, for min bedstemor kommer på besøg. Giv mig den, sagde du. Næh, det er ikke nogen rævekage. Så havde jeg fået dig kagen. Hvor? Lige derhen. Så når jeg bedst at gemme mig. Han kan sikkert ikke se mig her. Ha. Hvad griner du af? Og hvor er musen blevet af? Borte som borte, ikke her, ikke der. Nej, det skal jo få betalt! Der var nok snø, hva? Så, nu kommer der flere. Det er sikkert klatremusen. Hjælp, der er en rævehal med rev foran. Nu har jeg dig! Hjælp! Stop, du der! Stop, siger jeg! Er det ikke irriterende at ræve, vi klatrer i træer, Mikkel? Vent du bare, jeg skal nok få fat i dig. Hvor længe tror du, jeg skal vente, Mikkel? Jeg bliver siddende her, til du drar ned. Selvom jeg skal sidde her en hel uge. Det var så længe. Så tror jeg næsten, jeg vil dække din lille vise, mens jeg venter. Halløj Mikkel, er du der nu? Hvis du snakker med mig, så kom ned. Jeg har det store ærter heroppe. Jeg vil bare høre, om det gør, når jeg synger en lille vise, mens vi venter. Nej, gør du endelig det? Det vælte ned af mig at sige det, sådan. Det måske bliver en så ivrig, at drar dig ned. Synk det bare så højt, så længe du vil, klatremus. Det er ikke sikkert, du synes særlig godt om visen. Hvorfor væk det? Fordi den er så sørgelig, især for ræve. Oh,
forstand på sang. Jeg har akkurat så meget forstand, som jeg har forstand til, og nu bedrer jeg dig. Nå, er du sulten, din stang? Her er lidt at gumle på. Stop det der, ellers så skal jeg. Hvad skal du, Mikkel? Det kan være det samme. Du, Mikkel, det kan være, at du synes lidt bedre om den her vise. Det er en vuggevise, min mor lærte, da jeg var lille. So sad. Kommer han en halsnis ægge blommer, som han rører ud i gryden med et kilo
det er af dreng. Frederiks piver kan i dreng med et kilo ægte piver. Hatsch! Og et lille brystkanin. Hatsch! Pyha, hvor er det skrækkeligt. Og så når det er gjort, så ruller jeg dejen ud så flad som en pandekage. Og så laver jeg kagemænd og kagekoner. Og så ligger jeg dem på kagepladen og bærer dem i ovnen. Og så kan jeg sætte mig ned i fred og ro uden at røre en finger. Og så bager kagerne helt på sig selv, og så kan jeg sætte mig ned i fred og ro uden at røre en finger. Brød med skorbejbæk eller de bestemte. Ja. Var der andet, jeg kan hjælpe dig med? Ja, måske en pose til mebakker. Til mebakker? Ja vel. Og hvordan står det til med bamsefar derhjemme? Tak, det har du med. Hvor meget bliver det så? Det bliver 2 kroner og 99 øre. Værsgo, bærende til hans. Tak. Og her har du en fin kage til lille kumlemand derhjemme. Hvordan går det med peberkagerne, dreng? Jo, mester, de havde været i 33 fine peberkager. Det lyder vel nok godt. Lad mig lige smage på en af dem. Hvad i alverden er det, du har gjort? Nøjagtig som mester lærte mig. Nej, det kan du ikke have gjort. Jo, mester, nøjagtig som det så sagde. Prøv så at tage en bid da. Det var da en mærkelig smag, de kager har. Det må jeg nok sige, og lad mig så høre, hvordan du har brødret med at få den usandsynlige smag fra. Jo, altså nej. Nå. Videre. Nå ja. Når en peberkage bærer, bærer peberbagekager, tager han først en mægtig gryde og en kilo smør omtrent. Og hvis gryden ikke vælter, blandes smøret, mens det smelter med en teske puder sukker til det lugter mod og brænd. Jeg sagde et kilo puder sukker. Jeg synes nok, der var noget galt. Ja, og i smør og sukker kommer han en halsnæs æggebommer, som han rører ud i gryden med et kilo hvide mel. Når det værste er af vejen, frødrøs piver kagedejen med et kilo ægte piver. Hvad er det, du siger? Et kilo ægte piver? Men bevar mig vel, et helt kilo piver? Det er det værste, jeg har hørt længe. Jamen, er det ikke piverkager? Det skulle have været en teske fuld piver. Nå, sådan. Skulle det bare være en teske fuld? Og du har brugt et helt kilo. Så var det måske derfor, jeg nøs. Alle kagerne, jeg har ødelagt dem. Er de det? Smid dem på møden. Åh nej, det er det sødt. De er helt uspiselige. Kan vi ikke bare lade dem stå? Det kan være, der kommer nogen, der sætter pris på den slags kager. Den slags væsner findes ikke. Det kan da godt være. Ja, gå så ud i butikken og prøv at sælge dem, så skal jeg nok lave peberkager, som peberkager skal være. Jamen, jeg vil da gerne lave peberkager. Nej, jeg har fået nok af dine kredsler. Ud med dig. Åh nej, hvad er det? Åh, vi arme stakler. Mester, mester! Hvad er der nu? Jeg så Mæren ude i skoven. Jeg tror, han er på vej herhen. Men det var skrækkeligt. Han så ikke særlig venlig ud. Nej, det har han heller aldrig gjort. Han æder nok hele butikken. Mester, jeg har en plan. Har du det? Vi gemmer alt, hvad vi har af brød og gode kager, og så sætter vi de dobbeltpeberede peberkager frem på disken, og så når han kommer og sidder hen dem alle sammen, og så vil jeg med dem. Du er da så meget klogere, end du sidder til. Ja, det er vi jo gerne. Men nu må vi skynde os. Ned med dem. Så lægger vi dem her. Jeg skal have alle de kære der. Jamen så gerne. Det bliver lige 3 kroner og 10 øre. Snuder jeg betaler ikke en øre. Så kan du ikke få nogle kære. De koster 10 øre stykket. De må man sige, at jeg er så æder dig i stedet for. Som du heller nok kan. Men det siger jeg. Det klæder jeg at stjæle. Jeg er ligeglad, hvad jeg kalder det. Stem mig en pose. Okay.
smagt det peberkager? Det værste jeg med liv har smagt. Kagerne er første klasse. Men det kommer meget ind på, hvem der spiser dem. Hvad skal det så sige? Jo, ser du, min bedstefar, han var en meget klog mand, og han sagde altid, at stjålne kager smager surt, men dem, man ærligt og redeligt køber, smager både sødt og dejligt. Din bedstefar var et lærer som fjollegure. Ja, han havde nok ret i ret mange ting. Det der med sure og søde kager, det er bare noget hos. Det er jeg nu ikke så sikker på. Det vil jeg nøje undersøge. Nu køber jeg en kage for den. Og så skal vi snart få den sag opklaret. Vær så god, det bliver lige 10 øre. Penge. Var den også sød? Det var mærkeligt. Jeg var både sød og god. Ja, min bedstefar. Hold op, ham bedstefaren. Jeg køber alle kærne, men fast skal jeg hjem efter pinden. Hovedet kan stå her så længe. Okay.